Det synes vi er i en tid, hvor den undervisning, der foregår, er i mit objektiv lidt forkert. Jeg synes, det er utrolig meget computerarbejde, det er utrolig meget PowerPoint-relateret. Fordi for mig er det at være pædagog, det er at kunne gå ud og gøre noget med nogen. Og det kræver også, at man kan gøre det selv. Jeg er selv meget fascineret af form og udtryk. Med nogle gamle aviser, noget melklister, en pose gips, kan man nå rigtig langt. I 2008 læste jeg en artikel i Politiken omkring verdens største karneval i Viareggio i Italien, hvor alt er udført i papmaché. Jeg valgte for min egen inspiration og rejste ned og var så heldig at møde familien Le Bigre i en hangar i den bydel, der hedder La Cittadella, som er et område, hvor man udelukkende koncentrerer sig om at arbejde med papmaché og skabe figurer til årets karneval i februar. Det vi har gjort, det er, at vi har ligesom i samarbejde med Smukfest via University College og familien Le Bigre opfundet et nyt koncept, som vi har kaldt for Smukoptog. I det her projekt har vi haft mange af de der æstetisk kreative kunstneriske fag i spil, billedkunst, musik, teater og drama, dans, medie. Det er rigtig vigtigt, at studerende får de her muligheder for at arbejde med de kreative fag ind i selve samarbejdet omkring at producere det her optog. De studerende, der er i det, skal jo ud og vise det. Så det er ikke bare sådan et skitseprojekt, man fremlægger til en eksamen, og så er det kun dem, der har været i det rum og oplevet det. Vi kommer til at stå derude på godt og ondt, i tykt og tyndt sammen. Og det synes jeg også kan noget, næsten uanset hvad vej det vil gå. Og jeg kan se på de studerende, som selv har været med til at lave de her masker, vi har kreeret. De masker tror jeg aldrig nogensinde bliver smidt ud. De vil gemme dem forever. Og det tror jeg også, de børn vil gøre, som de forhåbentlig kommer til at producere nogle masker sammen med, når de kommer ud i praksis. Okay, thank you. Bravo. Festivaler skaber jo simpelthen fællesskaber, og det er også derfor, at vi i hvert fald i Danmark er en af de nationer, der har rigtig mange festivaler. Vi elsker at være sammen på kryds og tværs, både i generationer, mellem generationer og også i forhold til politiske overbevisninger, sociale skel, ung og gammel, og det er noget af festivalerne kan, og som vi også oplever nu her, efter at have lavet den i rigtig mange år. Et samarbejde med VIA og med italienere og i øvrigt myndigheder og en lang række frivillige foregår på den måde, at vi jo sætter en lang række møder op og så nogle milepæle, vi ligesom skal nå. Så det er jo rent projektstyring det her, og samtidig er det med store muligheder for os og undervejs justere, korrigere og finde på nye ting, som sagtens kan komme med. Og det er jo derfor, det er så spændende både at arbejde med etablerede teatertrupper, men etablerede uddannelsesinstitutioner og så en forening fuld af 15.000 frivillige, som alle sammen har deres bud på, hvordan man skal agere og lave noget i fællesskab. Vi har valgt, at vi skulle arbejde med FN's 17 verdensmål. At det skulle være en del af det her projekt og den ramme, som fællesskabet skulle være i. Og det har vi selvfølgelig snakket med vores studerende om, hvordan får vi de her verdensmål til at give udtryk ind i selve projektet. At deres fortolkning af nogle verdensmål. Vi har egentlig snakket om det der gamle indianske ordsprog, at når den sidste fisk er fanget og det sidste træ er fældet, finder mennesket ud af, at det ikke kan spise penge. Optog kommer til at bestå af 3 hovedflåder. Den første, det er en kæmpe stor isbjørn med nogle performere foran, som vi har kaldt for Army og Polar Bears. Det er en isbjørn, vi byggede i Grønland for 3 år siden og rejste rundt med i 3 containere deroppe. Flåde nummer 2 bliver flåden med Greta Thunberg og de 3 pengespisende mænd. Greta Thunberg synes jeg har været meget fascinerende i hendes måde at begejstre unge på. Altså begejstre unge til at gå på gaden og demonstrere for vores fælles klode og den måde, det hele foregår på. Den sidste flåde er The Tin Man fra The Wizard of Oz, som sidder med et hjerte, der kan åbne og lukke. Mellem benene på The Tin Man, som kører med ryggen i kørselsretningen af optoget, vil der være en DJ, som her kl. 10 om morgenen skal prøve at banke en fest op med mange af de der unge festivaldeltagere, som har etableret sig ude på kærligheden. Vi håber, de vågner. Foran ham er der en kæmpestor kjole opbygget af skråt
Vi har valgt at kalde den for Selfie Queen. I skrottet er der etableret en masse computerskærme, hvor der kører film, som er lavet af studerende ud fra de 17 verdensmål. Undervejs laver vi et stop, hvor der vil være gadeteatergrupper, performere fra andre lande i Europa, som også arbejder med verdensmålene, og som indgår i selve optoget. Men efterhånden, som optoget kører fremad mod Smuk, vil det blive større og større. Vi skal bruge den der jernstang til at løfte den fede mand i. Så det var hovedhistorien. Det er nogle uhandige ting. Det er ikke sådan noget, det er ikke bare en pille. In the construction of these big puppets, we use papier-mâché for several reasons. It's a traditional technique that we met starting working in Viareggio Carnival. And it's really interesting because we can use paper and the glue, which is absolutely non-toxic and ecologic because it's made of water and flour. And with this technique, we can do very big characters and very light also. And we can also realize movements. We like the idea that our work is also somehow related to reuse, or if it's thrown away, it's not toxic for the earth. Where is Italy? Det er så spændende at observere vores studerende, fordi jeg tænker jo, meget den måde, de er på, er jo også et opdrag, de har fået gennem folkeskolen, gennem gymnasiet og nu her i den her uddannelse, hvor det hele tiden er sådan meget målrettet. Hvad du vil med det her? Hvad du skal med det her? Behøver jeg lige at læse det her, for det er jo ikke noget, jeg skal bruge til min eksamen. Og så har vi nogle italienske papier-mâché-kunstnere, som bare ikke er målrettet, men det hele det flyder lidt. Det kan godt virke meget rodet i processen, og så lige pludselig så samler det sig det hele til sidst. Og det synes jeg er nogle vigtige kompetencer også at lære vores studerende. Og når vi snakker internationalitet og Europa og den verden, vi er i og samarbejder i, så synes jeg også, det er vigtigt, at man møder folk fra andre kulturer. Det er jo rigtig sjovt at også observere vores studerende, specielt med Benjamin og Katrin, som har arbejdet meget med vores bevægelsespartiturer. De er meget levende, og de griner meget, og det er sådan set meget smittende på vores studerende. Italienerne, de havde bare sådan en umiddelbarhed, der var mega rar at være omkring, og de havde lyst til at lære fra sig. Så Benjamin for eksempel, han var rigtig god til at bare slippe alle tøjler og bare gå helt ned og være grim og vise med sit ansigt, hvad det er, han ville have. Og der var plads til humor og sjove bemærkninger, og det var rart at være en del af. Så man kan godt mærke, at de alle sammen var mega kreative, og de ville det rigtig meget, og det virkede ikke overfladisk, den måde, de agerede med os på og tog kontakt. De var gode til at tage rummet og guide os, og det var noget, vi kunne bruge videre til vores eksamen, vi havde efterfølgende. Der brugte vi rigtig meget af det, vi havde lært af italienerne. Det har bare været en gave, egentlig, at få lov at arbejde sammen med dem, noget helt andet end bare det, man gør på skolen. Det er også den der læring i, hvordan reagerer et publikum på jer. Men i hvert fald, fordi I har så meget fed energi, altså det er ret godt, det I laver. Jeg er sgu ret imponeret. Ud af åbne øjnene og ud med energi. Jeg har jo selv uddannet inden for det eksperimenterende kropslige teater op igennem 80'erne. Så også i den tid her, hvor måske mange unge har svært ved at træde frem, der synes jeg virkelig, de har formået på en god måde for folk på gulvet. Fordi du kommer ikke til at være inden for professionen, uden at du skulle stille dig op foran nogen. Det kan være til et forældrearrangement i en SFO, det kan være en børnegruppe, det kan være, hvis du arbejder med ældre. Så skal du stille dig op og fremlægge nogle ting. Og det kan et projekt som det her være med til at styrke den studerende i. Okay, jeg har altså en rigtig dårlig nyhed. Vi har arbejdet det her projekt i næsten 3 år. Været til rigtig mange møder omkring sikkerhed, transport,
Og så har vi også sagt, at det er selvfølgelig vigtigt, at det bliver clearet af, at det her kan lade sig gøre, at man må køre med sådan nogle vogne her i Danmark. Og så står vi her 5:15, og så kan også se, at der kommer en politibil kørende ind. Og han kommer og kigger på det, så sådan meget holdt op, og det ser sgu flot ud. Jeg tager lige nogle billeder og snakker med hans chef om, så ringer jeg tilbage til dig. Fint, tænker jeg så. Og så hører jeg ikke noget her til morgen, og jeg tænker, no news is good news. Og nu er klokken så 10, og så har han lige ringet og sagt, politiet har sagt, vi må ikke køre med det her. Bare lige sådan, for jeg er selv lige sådan helt i chok over det. Det er, hvad gør vi? Og så tænkte vi, så kommer Martin og siger, jamen skal vi ikke lige sætte dem, også for at få det forløst, fordi jeg ved selv som skuespiller, der arbejder som det. Ole Bjørn og jeg har engang spillet en børneforestilling for ingen, fordi vi var kørt afsted og har sat det hele op, og der kom ikke nogen. Og så spillede vi den bare, for vi kunne ikke bare køre hjem, uden at have den der energi ud af kroppen. Og I alle sammen gjort sådan et kæmpestort, fantastisk arbejde, og vores internationale kunstnere er også kommet nu, som er nogle af dem, der skulle indgå i det. Så jeg vil i hvert fald rigtig gerne have, at hvis vi får trukket tingene ud på en eller anden måde, at vi så prøver ligesom at køre alle tingene, om ikke andet for hinanden, for at se, hvad de forskellige moduler har lavet. Og så er der også bare en læring i det her, også til mig, at det er, og det er forfærdeligt, at man skal have 110% styr på alt. Og jeg er bare dybt frustreret over det. Så. Jamen, samarbejdet kommer jo også i den grad i kraft af en personificering af Claus Rubin. Han har den der vildskab, der også skal til, når man laver den slags projekter her. Og så er han også omstillingsparat, for det skal man være, når man laver noget, som er på mange måder uforudsigeligt. Og i det her forløb, hvor man jo så også møder udfordringer, både når man projekterer, men også når man i sidste ende faktisk bliver aflyst, jamen så er det godt også at kunne læne sig op af erfarne kræfter. Vi er også, synes vi selv jo, dygtige til at lave store arrangementer, har vi også bevist gennem mange år. Og på den måde, når man sådan bliver slået ud af kurs og slår sig på noget, der bliver aflyst med kræfter, der ligesom kommer udefra, man ikke kunne have forudset, jamen så er det rart også at kunne rejse op i fællesskab og så sige, prøv at høre, det skal vi ikke lade os slå definitivt ud af. Vi skal gøre det igen, så nu arbejder vi jo målrettet på, at det her rent faktisk kommer til at ske. No, si parlava di prossimo anno, di fare small. Yes, like this. Small, no problem. Miniatyr karneval. Det, der betyder allermest for mig i den sidste ende, det er i hvert fald, at de studerende og de unge og dem, der har været med i det, de får noget ballast til at gå ud og måske være nogle frontfigurer på nogle projekter. Sådan at når vi afleverer vores børn og unge i en institution, så ved vi i hvert fald, at der er nogle kreative mennesker derude, som kan sætte en leg i gang, som kan male et billede, som kan spille en akkord, som kan iscenesætte en lille historie, og så møde børnene der, hvor de er i deres univers. Og at vi som forældre, når vi henter dem, så ved vi bare, at de har haft en rigtig god dag, og det vi ikke lige selv kan putte i dem, det er de fået med herfra. Så det er i hvert fald en stor mission for mit vedkommende. But I think also for the project, for the everything that we should do a rehearsal, so also that Frank can get the last pictures, because we had to make an end for this movie that we sponsor, and I don't know what the final thing should be. Så I må bare hygge jer alt det I kan, og så fyrer vi den altså bare laks af. Det skal vi ikke lade os slå definitivt ud af. Vi skal gøre det igen, så nu arbejder vi jo målrettet på, at det her rent faktisk kommer til at ske.
It was really good. The movement were really good, but you need to be more with the public. Means even when you do this, when you open, the public is here. You have the masks, so don't worry. Don't be shy. Really, it's really strong when you look at the public with your... So every time that you can, in all the songs we have, look at them. If you want to dance, you can dance with the public. Don't go away from the public because he's the one who's watching you. Otherwise, you're doing for yourself. Okay? Otherwise, it was really, really cool. Bravissimi! Vi har jo været meget privilegeret i at have Compagnia del Carnevale til at hjælpe os. Og Le Bigre-familiens flåde plejer at ligge op i top 3 hvert år. Jeg tror, jeg kun oplevede dem en gang i al den tid, jeg kendte dem, hvor de var ude af top 3. Så jeg vil faktisk sige, at den måde at arbejde med de kreative fag er brugt på vores studerende. Hele det der professionelle udtryk er vigtigt for mig, og det er også en del af Smuks koncept, at det skal jo op på et niveau, som selvom det er amatører, at det også er seværdigt. Og for at sikre mig det, havde jeg jo ledelsen med, blandt andet med Jonas Pindhuden og Stig i Italien, for at opleve karnevalet. For ligesom at sige, jamen, er der nogle af de her elementer, vi kan tage ud og tilpasse ind i en dansk kontekst? Fordi vi er jo ikke altid sådan nogen, der bare danser rundt på gader og stræder. Men det kan da håbe på, at det kunne blive en fremtid. Om ikke andet så i Skanderborg på Smuk. So, are you ready? Are you ready? Yes, we just have a problem with the compressor. Det er jo rigtig mange ting, der foregår på en gang, og tingene skal startes op, og vi har jo prøvet alt af. Men det er jo klart, i sådan nogle flåder, hvor der er rigtig meget teknik på, så var der selvfølgelig en generator, der lige pludselig bare stod af. From the right side. Tak for hjælp. Det må jeg sige, det var emergency. Og så var det faktisk meget befriende, da de studerende kom i bussen der, en dobbeltdækkerbus, og kommer ud som isbjørne og Greta Thunberg og hvad ved jeg. Og så har det der blink i øjet, at jamen, vi skal i gang, Claus Rubin, tæt det stille og roligt, vi har styr på det. Der blev sminket, der blev snakket, der blev grinet. Nogle gange kan jeg godt undre mig lidt over mig selv, fordi når jeg er til karneval i Italien, så er der jo 7 gange i streg, både lørdag og søndag. Og jeg er faktisk lige fascineret af det hver eneste gang, selvom det er det samme, og hver eneste år. Jeg synes, det har en helt fantastisk energi. Den der læring i, det er at formidle noget til andre. Være i det offentlige rum, være ude og få energien ud af, så det ikke bliver sådan en indadvendt energi. Og det er jo også det, som vi rigtig gerne vil, at sige, jamen, når I er på, så er I på, så er det 100%. Og så er det faktisk uanset, om det er, når man er sammen med børn eller ældre. Når man er på, er man på, og så må man slappe af, når det er overstået. Jeg
selv op foran for at opleve de der mennesker, der stod langs med vejen, og se deres ansigtsudtryk, for at ligesom opleve, jamen, hvordan tager de det her ind, eller ender vi der, hvor vi gerne vil, eller kan det her, som det skal? Jeg tror, at mange af dem har det på samme måde, som jeg selv har det, når jeg går til karneval. At man bare gerne vil have mere, eller det ikke må stoppe, eller... Og tidsfaktoren blev også en underlig ting, fordi det var ligesom om, at det bare var gået 5 minutter. Og så lykkes det selvfølgelig altid på en eller anden måde lykkes det. Og de små fejl, der er, og det ved jeg også fra min erfaring, det er jo kun mig selv, der ved det. Det jeg oplevede, det var jo, at de studerende, som vi uddanner i pædagoguddannelsen i Aarhus, at de var modige, de var kreative, de var fantasifulde, og de var fyldt med energi. Og det er de studerende, jeg gerne vil være med til at uddanne. Hele projektet har faktisk været ligesom et moderne eventyr. Man skal gå utrolig mange lidelser igennem, for det sidste at stå med prinsessen og det halve kongerige, og alt ender rigtig smukt.